Nå, men så står jeg her alene. Og det samme gør første dag. Giv mig en stor hånd. Hvorfor er der ingen, der vil synge med mig, når jeg sidder her og synger? Hvorfor er der ingen, der vil gynge med mig, når jeg sidder på legepladsen og gynger? Det er svært.